Jeg hedder Cornelius Olsen, og vores virksomhed hedder P&D Production Performance. Jeg er her hos Danfoss i Kolding, hvor vi siden 2009 har haft vores program 3P Production Performance kørende i produktionen. I afdelingen, der fremstiller ventiler, benytter de 3P softwarepakken til at registrere produktionsdata. Og det synliggør løbende produktiviteten, og det synliggør årsager til stop og fejl. For medarbejderne betyder det synlighed i det, de beskæftiger sig med, og det giver glade og motiverede medarbejdere, der tager ansvar for egne opgaver, og det giver højere produktivitet. Hej Leila. Hej, goddag. Hvad er du i gang i? Jeg er lige ved at lave en registrering. Ja, og så skal du sige, det er dig. Og det går godt, kan jeg se. Sammen med vores kunder har vi moderniseret Lean-processen ved at gøre performance-tavlen elektronisk. Det betyder, at du hurtigere kan reagere og optimere din produktion. Vil du også have højere produktivitet, så ring til os.